Vi har lært af processen, at når først robotten den kører, så laver vi et mere ensartet produkt. Vi har lært selvfølgelig også, at det kræver nogle ting at have en robot, noget uddannelse, medarbejder, inddragelse med mere. Meritglas producerer glas business to business i mange forskellige typer glas, helt fra et stykke til flere tusind stykker. Meritglas investerede i den første Cobos, en UR10, i 2016. Førhen, når vi skulle slibe glas, så stod man manuelt og havde mange bevægelser med håndledene, hvilket var rigtig hårdt for hænderne. De er nu flyttet over til robotten, så vi sparer en masse arbejde. Da robotten kun arbejder 10% af tiden her, så vil vi gerne have den til at overtage nogle flere opgaver i produktionen, hvilket medarbejderne også er meget interesseret i. Og den skal til at køre aften, weekend og nat. Og ved at så have 3D-simulering indover, så har vi flere muligheder for at prøve forskellige opstillinger, inden vi begynder at bolde ting fast i gulvet. Flere og flere virksomheder får øjnene op for, at de kan anvende cobots i deres produktion. Og cobots kan måske bruges til forskellige ting i produktionen, men det er svært at vide uden at prøve det eller simulere det. Og her der bliver simulering rigtig interessant for virksomhederne i fremtiden. The process of simulation is start with the observation of the current process, and then you need to collect a lot of data, for example, process time, 3D models of all the components being used within the work cell. And then you started building your simulation and you try out different ideas and do brainstorming with the people. So simulation will help you to understand that whether implementation of this new cobot makes sense or not. Ved at bruge simulering, så kunne vi se på filmen, at de lavede nogle bevægelser, som man også skulle kunne se ude i produktionen, hvor man var lidt blind for. Men der kunne man se, at ved hver emne, der kunne vi spare 5 sekunder ved at fjerne bevægelser på robotten. Jeg vil absolut anbefale, at hvis virksomheden ser mulighed for at kan bruge en robot, så skal man absolut investere i det. Det bliver fremtiden, og vi er også klar til mere.